Det var samt, der siger til Du vogter så flot til dig. Det drejer sig kun om 5 point. Det er fordi nu det skal lige mig. Det skal bare pege. Skal jeg ikke tælle på? Jo, du kan godt lide. Han bliver så glad. Vi tager nogle prøver mere. Sådan. Vigtig. Sådan. Vigtig. Kom der. Vi tager lige en til. Vigtig. Ja, er der godt. Men man kan se, det er også her tredje gang. Der kom det her der med foderne rigtig godt. Sådan, det er ikke. Jeg snupper den bare stille og roligt. Kom der. Vigtig, sådan. Vigtig. Og sidst vi prøvede afdækning også, ikke? At du kunne dække, ja. Kunne vi tage det sammen? Fordi er det ikke nok med 4, det jeg synes, at det er. Du kan bare rykke en hand der på siden af, hvor det jo er. Så. Fordi det er som om det husker, det lurer jo sidst. Så er det en dæk. Jeg løfter nu. Vigtig! Sådan! Vigtig! Jamen, var det ikke faktisk, når vi lavede dæk sidst? Det var meget fint til den her gang. Så vi tager lige nogle flere gange. Men det kunne hun huske.